Vores rolle det er at være prisuddeler for årets team. Der er meget på spil for dem, der er nomineret. Og så er det samtidig også en glad aften, hvor folk har pyntet sig op og har gjort lidt ekstra ud af det. Vi har vundet årets team, som er en pris, vi er mega stolte af at have vundet. Kæmpe kanon til vores team. Det var vores personalemøde, som heller ikke er vant til at komme til nogle arrangementer som det her. Så det er en fed aften. Årets iværksætter. Hold da helt op, det havde jeg overhovedet ikke regnet med.